Hej og velkommen til den her vlog. I dag skal vi ned til hotel. Og det skal vi bare på grund af, at det er vlog, og jeg synes, det er altid så hyggeligt. Jeg har prøvet at opklæde det her tre gange. Jeg var næsten helt oppe af den der bakke der. Altså, bakke op, bakke, kan man kalde det. Jeg var det helt deroppe, og så sluttede min vlog. Jeg kom så til at trykke på stop-knappen, altså. Møj, jeg tænker. Det jeg lavede, det var så cool. Jeg har ikke lagt noget op i lang tid. Derfor synes jeg, det godt kunne være en vlog. Det elsker jeg at se. Jeg ser bare, det er ikke så fint. Det er Kasper Harning vlogs. Og jeg kan ikke finde ud af at redigere musik ind, så det må jeg lige få ud af mig i. Jeg kan godt, men så kommer til at lyde af helvede det til. Jeg har haft fødselsdag og sådan noget pisse der, så jeg ikke har haft tid til det. Men kender I et program, der kan gøre sådan, at jeg kan lave penge? For jeg vil rigtig, rigtig gerne lave Tesco, for jeg har en Tesco. Kender noget, der kan gøre det, så skriv ned i kommentaren. Så vil jeg I gøre mig meget glad. Og hvis I gerne vil give mig flere socks og sådan noget, eller bare hjælpe mig, så gør jeg det. Det gør sådan et til venner, til Facebook, til Instagram og sådan noget. Nu tæller vi bare rundt her i brød. Hvorfor kører som en brækket arm, hvor jeg kun kører med en hånd på løbehjul? Så det er lidt svært nu. Men bare rolig, jeg har kontrol. Og undskyld, jeg har sådan en jakke på, men det er på grund af, at det er fucking koldt, og det regner helvede sødt. Eller regner helvede sødt. Det regner bare, og jeg hader regn. Jeg ved ikke, hvorfor jeg fandt dig. Der laggede den lige. Og det må I altså undskylde, den gjorde. Måske laggede den ikke ved nogen af jer, men der er reviewet. Så men altså, jeg må nødt til at stå herinde, fordi det regner bare simpelthen for meget, og jeg gider ikke. Og så vlog ud i sådan noget lort vejr. Så jeg er bare fanget her. Der er plejehjem. Undskyld, tager det måske lidt tid, og min kamera skal fokusere. Hvad fanden er det? Det ligger derinde. Creepy. Men jeg har simpelthen haft fødselsdag og sådan noget, så det er lidt ærgerligt, men jeg har fået gamercomputer nu, så det er jo meget fedt. Men jeg vil blive glad, hvis I deler mig, hvis I liker, og hvis jeg bliver super, super glad, hvis du subscriber til min kanal. Ellers må